Hej kolleger, i denne video vil jeg vise jer lidt om Epson dokumentkameraet, det som står placeret på alle borde i lokalerne ved siden af PC'en i undervisningslokalet. Det er jo et godt redskab, hvis man vil slå op i en bog og lige vise en hurtig side derfra, eller noget på sin telefon eller en kursisttelefon, som ikke lige kan blive sendt op på skærmen via AirServer. Måske hvis det er en Android-telefon, så kunne det hjælpe ved dokumentkamerabrug. Det man skal sørge for at huske først, det er at tænde for apparatet på knappen, almindelig standby sluk tænd knap, sådan så at dioden skifter på apparatet fra gul til grøn. Det har jeg så gjort nu. Så er den klar. Og derefter, og det er vigtigt at det er i den rækkefølge, så klikker du på Epson dokumentkamera softwaren på PC'en for at tænde den. Står den lige og summer og tænker et øjeblik, I kan se at markøren den kører der. Nu er den så aktiveret, men der er jo sort skærm. Det vil sige at vi skal op og vælge i settings, værktøjerne der, ikonet inde på video device og går ind og vælger Epson ELPDC11, som den fint hedder, og klikker på OK. Og så går der lige et øjeblik, hvor den tænker igen. Og så er der sørme hul igennem. Men vi skal lige have valgt en bedre opløsning, sådan så at billedet står skarpt. Her står der oppe 640x480 VGA. Klik på den linje der med pil nedad, så gå ned og vælg enten 1,3 MP, altså megapixel, eller 2 megapixel, plejer at være udmærket til skarpheden. Så er billedet igennem her. Jeg kan vise noget fra materialet her. Og selvfølgelig for at få fullscreen, så vælger jeg bare den her. Og så kan jeg jo tage et billede, hvis det er, at jeg skal gemme det noget som en fil. Men ellers så kan jeg jo køre rundt og vise noget her. Det kunne være, at jeg skulle vise noget fra min mobiltelefon og have noget på der, hvis det ikke lige er, at jeg kan vise den op på skærmen, som jo er pt. Er tilfældet, hvis man har en Android-telefon. Så kunne man løse det på den her måde. Hvis du vil ud af det igen, eller lige skifte mellem måske dokumentkamera og en anden software, så trykker du bare på ESC, så bliver programmet minimeret. Du kan skifte over til, at du har noget i en Word-dokument, og du kan gå tilbage og have den, så du kan skifte imellem de to funktioner, og på den måde så have en fordel af, at du måske skriver nogle noter, og så har noget for dokumentkameraet. Det var sådan primært omkring dokumentkamera, men husk, sørg for at dokumentkameraet først er tændt på selve apparatet, sådan så at dioden lyser grønt i stedet for gult, og derefter først går det ind på PC'en og tænder for Epson softwaren, som ligger her inde på skrivebordet. Ja, det var det. God fornøjelse med Epson dokumentkamera.